hvor de leger. Det er den 11. juli. Hvalpene har nu fået ormekur og ligger alle sammen lige på 2,5-3 kilo med Harry Potter, og det er Molly, der ikke rigtig der prøver at opdrage lidt på hvalpene, men hun kunne jo lade være med at sætte sig midt i det. Gamle dame. Vi har dem ude nu her, og de er ved at være lidt trætte nu. Der var lige lidt energi her til sidst, kunne jeg se. Så, der kom Bella. Så nyder de at løbe rundt. Var det Smiley? Nej, det var Plet, der kom galopperende, og med ryggen til sidder. Her længst væk, det er Border. Hvem har vi så? Harry Potter.